den anden dag i vinterfesten. Og jeg er simpelthen, jeg var inde lige på min telefon, og så havde jeg åbnet en gave. Fordi, ja, det gjorde jeg bare. Og jeg åbnede den der. Jeg fandt ud af, den der kunne man ikke åbne. Den skal man bare gemme til sidst, så jeg går ud fra, at der er et skin i den her. Og man så får begge skins i den her, det ved jeg så ikke. Men ja. Og jeg fik, jeg ved ikke, kan man se den her nogen steder? Nej, det er ikke ligesom med glideren, det hænger der. Nej, det er, jeg fik sådan en emote. Lige, hvordan jeg går tilbage. Der. Jeg logger den her emote her. Og den kan jeg meget godt lide. Den er ret sød. Så shaker han lige den der, og så sker ingenting, men så begynder det at sørme og sne alligevel. Bare ind i kuglen. Og det passer til mit backbling og til min pickaxe. Det er nice. Så det er selvfølgelig rigtig mangler for det der, ud over skinsene selvfølgelig. Så meget kan have den der pickaxe, som Luffy fik i går. Den glæder mig lidt til at få. Ellers så ved jeg ikke, om der er noget, noget specielt, til sådan går og venter på. Udover herinde. Den der kan jeg glæde mig lidt til. Den kan jeg få i morgen. Jeg skal stoke et campfire i dag. Og få et banner-ikon. Så glæder jeg mig lidt til den her. Den synes jeg er mega nice. I like it a lot. Så det glæder jeg mig til. Men i dag, der skal vi spille nogle games. Jeg tror sagtens, han er frisk her om lidt. Så det er nok med ham. Og i dag, der er det unvoldede våben. Det ved jeg, kan man se det her? Skifter den til den nu? Gift. Nej, det står ikke. Okay, det er drumgun. Så det bliver jo rigtig skægt. Nu er det bare ud, både den og hvad jeg er irriteret over, sammen med den der den anden grenade launcher der, som jeg simpelthen ikke kan lide. Men ja. Den er nok ikke lige så slem. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om de ændrede noget på den eller sådan noget. Det finder vi nok ud af. Inden vi går i gang, så skal jeg lige hurtigt sige, at I meget gerne må subscribe på kanalen, hvis jeg ser dansk. Rigtig godt det der. Hvis I ser med regelmæssigt, så er der et kæmpe stor pris på det. Og så har jeg også fået nyt banner. Og det vil jeg gerne vide, hvad I synes om. I kan trykke på min profil, eller min kanal, og ind på den, så har jeg fået lavet sådan en banner, som er blevet tegnet, med sådan noget Fortnite-relateret noget. Altså, jeg er faktisk blevet mega glad for det. Så jeg håber også godt, I kan lide det. Men nu går vi i gang. Så nu snakker jeg ikke mere. Hallo. Jo, kønner. Jo. Kan jeg få sådan en invite? En invitation? Det gør du det i hvert fald. Det var dejligt. Thank you very much. Åh, vi kan... Okay. Har du... Oh. Ja. Ja, hvad fik du i din kalendergave, skulle jeg sige, din anden gave der? Ja, jeg kan ikke rigtig vise dig det, men det er train. Ah, okay, jeg fik den her. Mhm. Ej, han er endnu bedre om det, kanin. Det var begge to på mig. Nice. Veldig nice. Havde din drumgun? Nej. Jo. Hvad er det? Og der! Ja, skide godt. Han har skalet ham. En nok. Okay, de er trælt til oppefra. Han står der, jeg skal om den anden. Han... Okay! Han flækker mig med en burst eller en... What the fuck? Han skulle bare ind. Jeg vil åbne en kiste, jeg vil ikke samle ham derop. Ja, den skader ikke meget, den drumgun her. Nej. Han skal have lød. Han er meget low. Fik du mig ikke? Nej. Men det gør jeg. Nej, what? Nu er han nok. Er I sødryd, dreng? Det kunne være meget lækkert. Der er et andet holder. Han er først. Jeg har her. Oh my god. Oh my god, han er ikke ude på mig. Oh my. En af 285. Jeg ved ikke, han er ikke død før. Nå, okay, du er ikke engang. Okay, der er en på mig. Han har også fuld skjold. Yup. Dig it! Yes. Very nice. Skal det lys her? Okay. Så kom ind. De ramte begge 295. Okay, nok ved den ene. Fed. Der fungerer den her RPG meget godt. Jeg kan ikke sætte traps. Kan man ikke? Wow. Hunde for sat! Hvor fanden? Det er din gode idé, og du får mig altid drop. Hvor fanden skulle jeg vide det fra?
How the fuck should I know that? Ej, det var ikke det, jeg ved. Det kunne man sgu da sidst. Og vi tog med andet derovre. Det kunne man da sidst gør der opgaver. Aldrig lyt til mig. Det burde du snart have lært. Det er nu. Aldrig nogensinde. Dinget om. Han er ramt. Han er død. Det var en Twitch, og det der. Så snipe mig. Så gør det. Åh, han gør ikke. Jeg har ikke noget skjort igen. Er du nok med en af dem, der holder? Han skar. Ja. Så har han tech. Ja. Så har han drumgun. Et lyssvær. Minis. Nå, oj, du lavede en sneaky der. Hvordan er det, man gør det? Jeg kan få min minis igen, tak. Jeg spiller. Jeg har tre, jeg skal have nogen foran. Ja, det er sådan, jeg lægger. Og så skal man samle op samtidig med, at man går ind i snemanden eller eller andet. Oh, fuck! Og op på taget. Jeg er ikke mat. Han er skaldet. Det var ikke nok. Han er hvid. Nice. Han er dead. Hold da kæft, jeg fik chok, mand. Jamen, tak. Hvad stopper du derop for det her, din bitch? Jeg tænkte, du skulle til at bokke for sig med et ekstra item op, så stod jeg og stod og kigge. Nej. Ja, okay, jeg skal lige bruge det i bålen. Den vil folk gerne have, den der. De kommer. Hvordan fuck er der kun 9 mennesker tilbage? Ved ikke. Folk er dårlige. Så bad. Ja, simpelthen. De kommer, gørne. Hvor er? Døden. Husk, de smadrer ting. Dun. Nu skal de ikke smadre sig derinde. Det er dig. Det vil være uheldigt. Jeg redder ikke. Nej, det er jeg godt klar. Oh shit. Er der en, der går så droppet? Ja, yeah, okay, der er en lille mig. Ja, han løber også videre. Eller hvad? Nej, de er på mig. Ja, okay. Var det værd? Nej. Så kom, mate. Er vi tilbage igen? Skide godt. Så må de jo lade være med at gå herind. Så må de gå hen til droppet, som der er meningen. Har I ikke læst manuskriptet, eller hvad? Ej, det burde de altså. Ej, nej! Mate. Oh my god, han skal straffes ham der. Det skal han. Er du klar på at åbne og snipe ham? Jeg er misset. Han står dernede? Ja, han er der. Hvad så? Er det fedt at spille fint nu? Det er pisse hammerende hyggeligt. Han er 1 HP. Han bliver bare ved med at grave. Ja. Han er det 1. Vældig nice. Så er der ham hernede under os et eller andet sted. Jeg henter lige en rocket. Han løber hernede. Han har også en. Oi. Make him suffer! Alright then. Han er ramt. Han er gået ned. Det er ham for søn. Han er ramt igen. Mate, hygger du dig? Så er der drum godt, du. Very nice. Han er også i guld. Okay. Altså, i går det var første dag, jeg så den i guld, og nu har alle den bare. Han er bare i guld en masse, du. What the heck? Ej, det... Brick kan man holde. 30 stykker træ. Og så er det vel også... Ja, det er smat. Ja. Ja. Han bare bygge. Okay, der er sådan her. Jeg byggede en bjørn. Er en lige her nu, for han er ikke okay. Han er nok. Han er gør en nok der nu. Prøv lige at gøre det. Går meget også, ikke? Nå, det er dig. Jeg tænkte, du var en uke. Okay. Så hvis vi skal stå på bål, drenge, så skal du være på skift. Ja. Det er du faktisk ret i køene. Ja. Men man skal farme ikke til træ, så har han pulen med, og så bare ved med at sådan trække det hen til sig. Så man har ekstra mats med. Du er smart, kønne. Jamen det er. Du
Du er også lidt dum, men du er smart. Ja, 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 jeg har mine moments. Det var så ikke et af dem. Wow. Jeg synes, det var dumt sagt, Gunnar. Wow. Kom, den er vild. Han er også ud der. Han er det et. Jeg kommer nu, boys. Godt lavet nu, Fie. Hvis man har 70 mats, så er det ikke sådan, at man skal bruge dem, tror jeg. Nej. Ej, det er også dagligt, at den bygger ned i jorden. Og den bygger to rammer og to væg, ja. Ah! Og ja, en kære ting ind. Kan du lige bygge for mig, Gunnar? Ja, han er nok, at han har stort skud på dig. Det er fint. Oj! Nej! Gunnar, tag ham! En er nok. De er ude, alle sammen. Gunnar, hjælp mig! Jeg var i gang med at spise en sardin. Ej, det er jo totalt, at jeg har tid til det, ikke? Ham ud i stormen, han er hvid. Doomfight! Åh, okay, jeg blæser. Nice. Åh, jeg tager dig med herned. Åh, hvis du var røget over det her. Det var det gjort. Sidder han i busken. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er sådan, jeg tror, det er vigtigt i det her game, at man holder noget forskellige healing. Ja. Galt, du bliver fucked af ikke at have raw heal. Og nu har jeg taget super mask på, fordi man det er lidt træls, når man ikke har flere mats. Ah. Wait, så gider den ikke connect. What the fuck? Hvordan kan spiller det her spil, eller hvad? Og nu fandt den igen. Det er fordi, jeg tror, det var de bugs, der ser ikke på updates. Mm. Ned. Jeg har på en hoved på dem begge to. En nok. Han er skaldet. Wait. Ja, jeg kommer også ind i døren. En nat fra det andet hold. Big dick. Big dick. Big dips for hunting. Jamen, okay, du bare får du den største pik, så. Stor penis på hunting. Ja. Oh, shit. Ja, du hættet. Jeg var der og hoppede ind. Han er lige her. Ja, jeg skal lige noget drop. Der er en hørmål der. Er trappen for mange? Ja, men han har ikke det, tror jeg. Ja, ja. Ting, sådan. Revenge? Hvor mange mats starter jeg med? 100. What? Mathis. Det kunne faktisk være på nok, hvis det var 100, du startede med. Skal jeg få noget masse kul? Der lagde kun et stykke der. Jeg kunne, fordi... Kølle. Hvad? Du har et nytårsforsæt nu, ikke? Det har jeg lige givet dig. Ja. Du skal lære forskel på læge og løbe og ligge. Nå, og ligge. Det kan jeg ikke. Nej, jeg tror, det er for sent nu. Jamen, jeg tror, det er for sent. Nej, det er ikke for sent. Det er for sent. Nej. Der lå noget kul der. Men jeg tror, det er muligt at få et kill med det i det her, når folk ikke kan bygge men, af. Der lå noget kul der, men ligger det der ikke stadig? Nej, han har taget det. Okay, fint. Jeg har kastet det. Men kan du reglerne i det mindste? Altså... Kan du, når du skriver? Ja, der kan jeg godt. Det skriver jeg altså rigtigt. Når jeg snakker, så... Ja. Så slår jeg han bare fra. Så er du der er du simpelthen for meget jyde. Ja. Simpelthen. Altså, lå det, når det var der sådan, i forvejen, og lagde det, når man så sådan... Lægger det. Ja. Lager, når man lægger det. Ja, det ja, er rigtig dumt. Ja, jeg kan godt reglerne, men jeg glemmer det bare. Det er egentlig en sjov måde at forklare. Ja, men altså, det er jo rigtig nok. Det er ikke forkert. Og rolig, boys. Jeg husker, at vi ligger. Det er stille, fordi der lige lægger. Det er E, fordi der er bevægelse. Der er bevægelse, fordi der er E. I skal klare. Og lægger, det er Nufi. Det er rigtigt. Med korene. Ja. Ja, nemlig. En ramt 100. Au, au, det skyder igen. En nok. Au, han skyder igen. Laser. Hvordan får jeg fik næst sidste skud på 4 af dem, og de var 4. Godt gjort nu, Fie. Det var lige 4 assists. Sidder du sådan foran vandfattet? Nej, men der sidder en eller anden. Han død. Men han blev skudt. Der kommer andre, der skudt efter ham. Jeg tager... Han er nok. Mørke af dem. Var det den mørke? Ja, han er. Nå, det var ikke ham derovre. Han er med, han er skjold. Ja, en med. Så spørger. Jeg ved ikke, om det er en overlevelse. Han er nok den ene. Jamen, den er dinget. Ja. Han er snipe. Der er to snipe. Han er død. Han er død. En gamer tilbage. Oh. Trickshot materiale. Ja. Den ved jeg ikke, om jeg er med på. Jeg har et kill. Nej, du er fint. Han er ude. Kom med, mate. Jeg samler op. Fuck. Jeg ved ikke, han har en rigtig god pump. Dio. Nice.
Nu vi top fracker. Lo. Wow. Top assist, altså. Du er playmakeren. Assist 8? 8? Men det er bare for at ramme det sidste skud, vel? Jeg havde 5 assists. Så jeg vil lige spise slik. Kommer til at trykke på min mellemmålstast. Uden videre. Jeg har kæd i punkter nu. Oh. Jeg spiser... Hvad hedder sådan nogen her? Jeg sad og kiggede på noget andet. Superflyers. Åh, oh, de er også få. Mhm. Man finder kasserne med dem rigtig, rigtig ofte. Jamen... Det gjorde jeg bare ikke med... Det gjorde jeg i hvert fald bare ikke med de blå keys. Nej. Heller ikke mig. Jeg har det bare sådan, at når jeg finder en af de lysfær, ikke? Og jeg finder kassen lysfær. Så er det typisk, fordi der ligger lysfær ved siden af, og jeg tænker, okay, der er lysfær. Hvor hvis det er en blå kiste, så er våbnet jo allerede taget. Så det lægger man ikke mærke til. Jamen, men det er heller ikke det. Det er bare det der med at åbne dem selv. Det gør jeg stort set, hver game nu. Det gør jeg i hvert fald ikke med en blå kiste. Nej. Og det er ikke tæt på. Altså, det er hver tredje måske. Men så er det fair nok, at du har en anden holdning. Det er bare ærgerligt, den er forkert, ja, men det er fair nok. Det er træls faktisk. Det er uheldigt. Så sad. Er der nogen, der har fundet en shootgun? Ja, same. Der lagde en... Hvor fanden var det, jeg landt? Der lå en blå pump et eller andet sted. Jeg tror, det er på den bygning i den højde der, ish. Jeg er ikke helt sikker. Fatter du ikke, hvorfor du vælger at sige det lange ord? Lå er så meget kortere. Jeg ved godt, men jeg bruger altid ordet læge. Det, jeg ved ikke, hvorfor. Og det er altid. Ja. Der er nogle boys, der skal læses med de våben, vi har. Jeg bruger boys. Hvorfor fanden er der ikke nogen boys her? Hot drop boys. Ja, men alligevel. Altså, der plejer altid at være folk i lazy. Hvad? Ja, det er et bug game, der er 13 mennesker tilbage. What? Hvor mange, lagde vi mærke til, hvor mange der var, da vi gik? Nej. Altså, første zone er kun lige begyndt at lukke, der er 13 mennesker tilbage. Der må have været... Jeg prøver lige at stoppe min optagelse, så lige går jeg tilbage og kigge. Var det 20 mennesker? 20 mennesker. Hold kæft, et game. Vi kunne have taget hver vores by. Ja. Yeah. Vi kunne have spillet mod en anden. What the fuck? Vi kunne... Kæl rekord! what the fuck? Hvordan vil Mads forbygge en rampe? Jeg har lige skudt på Luffy. Jeg har masser af Mads! På 1 HP, Mads. Jeg har ikke masser af Mads. Jeg har 0 Mads. Jeg er død. Er han også? Jeg er ikke død! Jeg er død! Jeg kan ikke ramme noget som helst. Jeg skal åbenbart skyde dig her. Kønne eat? Jamen. Kønne. Der er en, der går rundt ud øst. Ah, dommer. Slalom. Han er død. Han var alene. Kæmpe base på lamen. Åh, ja, lad os lige. Kæft, der skal bygges, drenge. Så er det med at bygges. Er der så en, der sidder hen i basen og giver intel? Okay. I go to the base. Drenge, jeg går FK, så hvis jeg vil snipe, så ved vi, hvor de er. Okay. Du er ikke FK, når det er dig, der er vores udgives, mand. Jamen, så ved jeg jo, hvor de er henne, når det er, så står jeg bare lige her. Så hvis jeg er en sniper, så... Skal du ikke, hvis du bliver snipe, så ved du da ikke, hvor det er fra. Jo, men jeg skal lige have sådan en superfly her, så... Så er du black. Mhm. Det er jo ikke FK, at du har den ene hånd væk på keyboardet. Nej, ikke. Ej, jeg har tabt noget. Jeg vil sige, hvor langt... Væk skal man være, før man er AFK. Hvor langt away from keyboard okay, skal AFK. Man være? Jeg spildte noget af det der sukker der på mig selv. Hov. Jeg tænker minimum 5 meter. Ja, det tænker jeg også. Og man skal ikke have noget med computeren at gøre. Du må ikke kigge på computeren. Nej, hvis du har VR ting på, så tæller det jo ikke. Så kan du godt være 5 meter væk fra computeren, men det virker stadig jo. Okay. Men hvis du har trådløst headset på, så tæller det. Jeg går lige ned på min iPad og ser en sag. Hvem mindre du hører musik på det. De kommer så råber jeg bare rigtig højt. Det tæller stadig, du er stadig away from keyboard. Ja, god diskussion. Jeg tænker bare, når du er mere end 5 vi... Køn er død. Okay, well. Han var away from keyboard. Og den diskussion, den var der ikke meget i. Kønne. Jeg hører lidt penge. Definitionen af away from keyboard, det har du lige sat. Ah, ja, der var en, der levelede op på det. Pisse fedt. Ja, men jeg var lige nede i en seng, og så jeg lige sådan en Zack MC-video. Ja, nu har vi ikke nogen, der kan holde øje, så det er fedt. Nej, så hørte jeg et penge. Nej, men så hører vi bare det der penge, jo, når
Droppet og poppet. Ja, ja. Droppet. Jeg tror, det var en ret lang tid, jeg blev snakket, synes jeg. Og så kom jeg ned og fokus på Saki, og så pam, pam, pam. Gem dig væk i kisten. Han er givet, han er dænget. Han er lovet om det. Han er faktisk pænt død. Kom den, den. Kom hernede, drenge. Oh shit. Den anden, han er lovet. Silikus. Very nice. Wow, Otoxic spiller Nufi. Der er flere af jer, skulle vi støde på. Ja, der er du. Ja. Men sur snemme, ikke snemmand, kagemand. At vi vandt. Vi gav op i med 20 mennesker. Det havde faktisk været super fint, hvis vi ikke vandt. Altså, jeg tager den på min kap, fordi jeg gik AFK. Men jeg så en Sark MC-video, så det er okay. Hvilken en? Ja, det var bare den for i dag. Den kunne, du den, jeg kunne nå at finde. Det slikede du den. Nej, det gør ikke. Det er glad for. Eller, giv mig 2 sekunder. BRB. BRB. Lol. Okay, skal vi ikke lige... Okay, det kan godt være, det bliver min sidste. Ja, det gør det også mig. Ja. Det er muligt efter mig. Jamen, der er også muligvis nogen her. Ej, det er du. Ja, der er også en her, der jagtede mig. Velkommen tilbage. Veldig nice. Ja, jeg har bare løbet. Han er en stor body. Han er nok den ene. Der er 2. Okay, ham der er en bombe, altså. Eller, han har en god tag. Han er skadet og død. Nice. Hej Nufi. Hej. Ha, lol. Are you okay, mate? Run! Jeg ved ikke, hvordan jeg hopper udenom alle skud, men det er jeg altså. Nok 2 her. Jeg har ikke nogen ager skud. Jeg har taget et hold ud her. I sweat for my 6. Oh. Han holdt bare i bunden. Han holdt bare i bunden, og han tabte den. Han holdt bare i bunden, ham der. Åh, oh, fuck! Bag! Okay, hvor er den fandt? Der er en deroppe. Wait, det er right hook og det er uppercut. Der er en heroppe. Ej! Åh, oh, shit. Det er ikke lukket en pig. Nice. Åh, oh, det er lukket. De hvide alle 3. Nej, jeg har ikke ramt den anden. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Så er noget vest. Det er ham. Han er knocked. Han er førstet. En anden der er nok. En nice. Tilbage, drenge. Det er et pickaxe kill. Oh. Jeg skal lige heal op først, så. Eller no. Jeg kan godt være, at jeg prøver at noscope ham. Åh, oh, han prøver at res. Åh. Oh. Det kan gerne godt lade være med det der. Jeg førster ham, der er nok. Jeg noscope ham. Åh! Oh! Ui! Vel, det er nice. Han sad i benet. det er stadig noscope. Det tæller. Måske lige lavet 3-6. 5 gange så gode i her game, drenge. Ja. Hvorfor kan jeg løbe? Hvorfor kan jeg... okay. Farvel. To the infinity and beyond. Farvel, gør du. Jeg er snart ude i stormen. Jeg er ude i stormen. Farvel. Hvorfor kan jeg lave forskellige moves? Ja, har du, kan du også spille dig? Ja. Jeg havde jeg kan også skyde. Og du kan ikke return to lobby, sikkert. Ja, nej, det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Very nice.